Den opmærksomme seer vil jo undre sig over, hvorfor vi egentlig står her i en golfklub. Jeg ved det heller ikke. Går over til vores indsendte uderegner. Nu skal vi vise, hvorfor vi egentlig er her. Mange vil spørge, er det her ikke måske en DAD-paraply? Jo, det er det. Grunden til, at vi er herude, det er på grund af, vores god ven Torleif var en tur i Tokyo. Og der var han nede i undergrundsbanen. Der mødte han en japaner, som stod og dagdrømte, mens han ventede på toget. Og han dagdrømte om, at hans næste søndag skulle spille golf. Han spillede golf i drømme med sin paraply i undergrundsbanen. Sådan ser vores kop ud på vores nye plade. Nu vil vi prøve at gengive det, vi glæder os til i lang tid, hvordan man egentlig gør det. Jeg tror, vi vælger den her ende. Rally! Åh, det flyver endnu! Ja, med Torben, det var rigtig. Jo. Også i går. Ja. Mm-hmm. Dag. Og det er så revisoren. Det der, det var produceren. Jeg har en vittighed. Hvorfor skal man aldrig lade sine musikervenner med tinnitus låne ens telefon? Fordi hvis de får fat i en telefonsvarer, og telefonsvareren siger længe besked efter hyletonen, så får de jo aldrig nogensinde takten, for det hyler hele tiden. Så det bliver meget dyrt telefonregning. Vi har været sammen i 10-11 år. For ikke at sige en 13-14, ja. 14 år. Er det virkelig så længe? Det er virkelig længe. De har været sammen længere tid. De er brødre. Ja. Vi tre har været sammen længere tid, for han går først med halvandet år senere. Ja. Så øv bøv. Er det blevet lettere eller mere besværligt? Både år. Nogle ting er blevet meget lettere, fordi man kan ligesom se, hvor det fører hen af, så man slipper for en masse kringelkroge og omveje. Men altså sådan rent, man, ens ego vokser jo, og det vil jeg ikke finde mig i og sådan noget. Ikke? Det kommer jo også, det kommer alle steder jo. Lige meget, om man skorstingsfejer eller sådan noget. Ja. Men når I arbejder med, altså nu har jeg jo kigget på nogle gange, mm-hmm. Og der virker det som om, at I alle sammen har sådan nærmest veto-ret, eller har ret til at skride ind. Er det sådan, det foregår? Ja, helt sikkert. Så er det bare som om, man har energien til at skride ind, jo. Det er der, selvjustitsen træder ind, eller hvor naturlig udvidelse. Fordi det kræver, at man så selv kommer op med en stor konstruktiv alternativ. Nej, så skal det være sådan her. Så det er en kamp på gode idéer. Det er ikke en kamp på kompromis, er det en kamp på gode idéer? Ja, det vil jeg så nok sige. Jeg synes ikke rigtig, kompromis er sørme ikke rigtig sjovt, altså. Men hvis jeg laver værse, så laver du omkødet, fordi så får du også lidt ret-agtigt. Sådan, det duer heller ikke rigtigt. Man kan ikke rigtig lave kunst eller så videre sådan på den russiske façon, i stor rundkreds på den måde. Men hvis man så kan man til gengæld hjælpe hinanden med de forskellige idéer. Men så er der så også et andet nummer til den smag eller den idé. Kommer, må jeg afbryde dig et øjeblik? Det er ikke så godt, men okay. Jeg var ellers lige med i noget. Hvad vil du sige er din vigtigste funktion, når I laver en plade? Det er at gyde olie på vandet, og få folk til at snakke sammen i et venligt tonefald. Er det sådan, det foregår? Ja, ellers ville der ikke blive lavet noget. Ligesom at formidle kunstnerens ønsker til teknikeren, for eksempel. Er noget, jeg sådan, føler mig nødsaget til. Ja, altså. Fordi når jeg håber.
når Jesper står og siger mere gul, så er det svært at forstå, om det er lige den eller den knap, man skal bruge på. Ikke? Der er det en fordel i familie, måske? Ja, det tror jeg. Okay. Jeg tror, det kan sætte mig ind i, at man faktisk også sætte mig ind i, hvad Stig han mener, når han siger, at det skal være mere finsk. Solbriller på, når vi optager, Thomas. Ja. Okay. Hvad er det tid? Ingen glasfælde? Nej, det er fedt. Det er da godt. Er det blevet bedre? Jo. Er det blevet bedre, ikke? Lidt tilbage. Ja. Nå. Er det blevet bedre basfælde? Altså, mindre bas. Ja. Mindre basfælde. Og større fælde. Hvad? Murknippet den værst? Det er simpelthen on the right track. Vi tager den lige fra toppen igen. Toppen. Og så giv den lige en skalle mere ja. I omkring. Husk på, det bliver værre og værre, jo flere gange vi tager den. Så hænger man op som små psykoser. Da, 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 da. Jamen, den tager vi for sig selv bag. Der er bare helt psykoser ud med den. Den skal tage en uge. Ja, for sig selv. Ja. Lidt mere live i omkring, ikke? Mere live i omkring. Mere live. Godt. Når I nu arbejder med en plade, hvad er så din vigtigste funktion? Jeg kan godt lide at være med over det hele. Fingrene i det hele. Det vil jeg nok sige. Jeg synes, det er en ekstremt spændende situation. Altså at stå og være kreativ og skabe alt fra intet. Så det er det hele. Så jeg synes, jeg blander mig i hvad som helst. Vi har jo alle sammen 25% aktier i det, og selvfølgelig efter så mange år sammen, så er der nogle ting, man er bedre til end andre ting, hvor man så hver kan bidrage med sin lille niche, men de ting, jeg synes er sjove, dem deltager i, og så altså, selvfølgelig er der også nogle super ting, som man skal tage med på vejen, men jeg synes, når man skriver numre op til en plade og går i studiet og laver cover og video og sådan noget, så er det ligesom forskellige faser, som man når aldrig sådan rigtig at køre sur i det, fordi at hver fase er ligesom nogle sjove ting, man kan beskæftige sig med der. Og I virker også, som om I er meget fælles om det, I laver. Ja, det er en enorm solidarisk proces, demokratisk proces, der i øvelokalet, når man skal lave. Og med alle de problemer, det giver sådan en lang demokratisk proces. Ja. Vi har talt om, vi skal have en ombudsmand. Det har vi jo faktisk, det Torleif Hoppe. Han er vores ombudsmand. Der er jo ikke nogen idé i at bare køre rundt i den samme suppe.
det er ligesom ikke, det er jo ikke inspirerende, det er jo ikke, det er hverken udfordrende eller underholdende for en selv. Og hvis man ikke selv synes, det er sjovt, så tror jeg også, det er svært at overbevise andre om det er det. Det kan godt være, at der er nogle enkelte, som bliver skuffet over, at det, de får næste gang, ikke var det samme, som de fik forrige gang. Men jeg tror, at selv de folk ville næste gang igen synes, at det måske var ved at blive kedeligt. Kan han ringe så jeg tror, at man er nødt til at, ligesom at gøre det, jo, der falder en ind, altså, der virker rigtigt for en selv. Velkommen, Mikke Markerne, where the future is being made today. Vi var ude, fordi TV skulle komme, og vi er ude. Et mærkeligt sted ude i Frihavn og købe nogle møbler. Ved det, at vi synes, at man ligesom skal præsentere sig selv i ordentlig omgivelse. Og det vil vi så gøre. Peter og Kopper, vi skal lige præsentere os selv i ordentlig omgivelse. Bordet har vi ikke købt. Det er en rensning. Kom nu og præsenter os i, hvad hedder det? Vi skal præsentere os i ordentlig omgivelse. Ikke? Er det ikke lækkert, at bygge mange? Så tjek lige den her ud. Ja. Sukkerskålen. Hvad er det, der går i nattøj og altid kommer for sent? Hvem skal svare? Det ved vi ikke. Det er produceren. Han sidder der. Og du skal ikke filme mig. Vi har været ude i mange danske undersættelser. Dinglish, som vi kalder det. Men vi har også været ude i også bare bruge sproget kreativt. Altså. Det er nok fordi, at man er dansker, så stusser man over flere ord og samler på dem, der lyder fedt. Altså, hvor hvis man er englænd og har det fra radio og aviser og alt muligt, så flyder det bare sammen, og så kan man ikke rigtig skille det. Men i og med, at vi skal være på vagt for at synge sådan, de rigtige ting, så det ikke lyder for åndssvagt, så tror jeg, at man har antennerne så meget ude, som så... Så det ikke lyder for åndssvagt? Det passer åndssvagt. Hvordan gør I, skriver I, altså hvordan arbejder I musikken først, teksterne? De mødes først, tekst og musik mødes først senere i processen. Jeg vil sige, musik først, det er der, hvor vi alle sammen står og bruger ørerne og sådan hører efter, om vi er til stede. Om den her kort lige er mig. Swing, nej, det er ikke mig. Swing, det er mig. der musikken kommer først på den måde. Så ligger teksten jo altid tit og gemmer sig og modnes. Kommer der et omkvæd på, og så skal man så forklare omkvædet. Det er det værste. Tit stået og spillet, for eksempel lavet fire forskellige slags soloer med fire forskellige slags lyd og melodi og sådan, for at der skulle, og gjort det igen og igen, og så svingede det ikke rigtigt, så gjorde det igen ugen efter og sådan noget. Men det var så kunsten at kunne gøre det, samtidig med at det lyder lidt umiddelbart og, sådan, og kunstnerisk. Det er jo svært at lære følelsen, så man kan gentage den igen og igen. Men det er... Hvis man kan opnå det, så er man opnået meget. Ja, det er det, skuespillere skal kunne også. Ja. Altså, at kunne... Kunne genskabe den der følelse. Ja, uden at man skal helt ned og hente den i sig selv hver gang. Ja, og nu skal vi spille noget godt. Se, vi starter heroppe. God afstand til bolden. Så prøver vi her. Cirka. Så den her op. Det er op, ja. Sådan! Ja. Så var han bare lidt nysgerrig at kigge efter. Ja, ellers skulle jeg holde blikket på bolden. Holde hovedet stille, ja. Jeg er lidt nervøs for, at du står der. Det er faktisk, fordi... Jeg kommer til... Du holder hovedet stille og rammer den kamp. Okay. Det er bare, som om man slet ikke er der.
Højre så igen. Ned i knæene. Sådan. Så bare svinge afslappet. Godt, og så kommer der. Det var en høj. Ja, det var en høj. Altså, jeg synes er den naturligste. Jeg synes, vi har altid sat stor ære i at blive hårdere og hårdere. Man må aldrig blive blød. Og der synes jeg netop, hvis var slutningen på det. Og nu kunne vi altså bare ikke blive hårdere. Jo, den sidste var en meget stram produktion. Det hele var planlagt og lå fast. Ikke? Jeg har for eksempel improviseret meget fra take til take på den her, ikke? Og prøvet at gøre det meget, meget løsere, fordi jeg synes, ja, det vil jeg prøve nu. Vi prøvede det andet sidste gang, og det fungerede også med den type musik, men nu er det sjovt at prøve at lave noget andet. Men det virker også, som om det er drivkraften hele tiden nu i dag. Nu skal vi prøve noget andet. Nu er det sjovt at prøve noget andet. Ja, helt sikkert. Altså, jeg venter selvfølgelig. Altså, det behøver ikke være fra album til album. Det kan godt være, at et eller andet område, vi synes er spændende, kan er stort nok til, at vi kan lave to albums på det, ikke? Men for det meste så passer det med, at efter vi har lavet et album, været på tur med det, og sådan lavet konceptet omkring numrene også, så er det nok, så skal vi lige rykke et skridt videre for at føle, at det, vi laver, er nyt. Og så lyder det stadigvæk meget som D&D, fordi det er de samme fire personer, der spiller og arbejder sammen. Når vi nu tænker på hvor lang tid I har arbejdet med numre i studiet, mixet, cover, alt det her, der kommer bagefter osv. Bliver man ikke træt af det nogle gange? Jo, men på den anden side, så kan vi også kunne mærke, at hey, det kan være, at det stopper en dag. Så derfor så er der en ekstra, at jeg tror faktisk går så langt som at sige, at vi er begyndt at tælle de gode stunder. Af simpel grund, at det kan sagtens være, altså, det ikke er sådan noget, der er fuldstændig evigt. Det er der faktisk en stor glæde i lige for tiden, at sige, okay, nu mulighed nu her for at forklare sig, så man ikke bliver misforstået senere og alt sådan nogle ting. Hele tiden sige, okay, er der en positiv vinkel på det, og det at lave cover og lave plade, det er simpelthen lige, hvad jeg havde drømt om, hvad jeg var lige. Så det bliver jeg ikke træt af. Det er jo vigtigt at komme i studiet hver dag og se på noget skønt og dejligt. Og det må man sige, at man kan ikke undgå at blive fanget af sådan en møbelmang som det her. Det stod i en hotellobby i Egypten, stadig Cairo, så det er historien i hvert fald. Så der har siddet mange røget nogle ordentlige vandpiper af de her møbler. Men smukt er det. Så skal de så med på tur senere, og sådan, det bliver lidt forhåbentlig lidt Rolling Stones-agtigt med, at der er nogle folk, der sådan bærer rundt på dem, og de kommer i en flight case, og vigtigt. For konstrueret. Jamen, det kommer sådan lidt an på, hvad man har lyst til på det tidspunkt. Det er også noget, jeg besluttede sidste øjeblik, men jeg har sådan flere dårlige idéer på lager, hvis det skulle være. Og du har ikke overvejet for fire strenge på nogen af dem? Nej. Jeg har en lille samling gamle fire strenge basser, som er meget, meget pæne. Men når jeg alligevel kun bruger to, så er der ingen grund til det. Spontanitet er virkelig godt. Jeg kan selv mærke, at jeg bliver underligt træt, når man får et eller andet nodepartitur stået ud. Det er sjovt at kunne ændre lidt. Så det er de sjoveste beslutninger, der skal sige, de kommer også i sidste øjeblik til underbevidstheden. Koger på det. Der er mere plads til at flippe ud og eksperimentere på den her. Og det har jo måske også været en nødvendighed, fordi at, hvor vi før har arbejdet os hen til en enighed omkring et koncept. Det har vi ikke brugt så meget energi på den her gang. Vi har mere brugt energi på at lave nogle sange, og så få det ud af dem, som man lige sådan udenbart kommer til at tænke på, når man sidder med dem i stedet. Og det har så betydet, at vi har brugt lang tid i studiet på det, men så har der også været tid til at flippe ud. Og prøve nogle mærkelige lyde af at lave collager. Og så har du fået lejlighed til at spille big guitars. Ja, det har jeg jo altid ment, jeg gjorde. Men denne gang så står det sort på hvidt.
det virker, når man sådan møder jer og de folk, der laver cover og så videre, som om det er en familie. Altså, det er nogle mennesker, der har holdt sammen i mange år. Er det sådan en vigtig del af det hele? Vi har prøvet mange gange at prøve at gå uden for familien og få en rigtig videodirektor på og få en rigtig grafiker på og alt det der. Og det har aldrig rigtig lykkes, fordi vi er åbenbart alligevel har alligevel mening om, hvordan det skal gøres, så vi blander os altid for meget. Og samtidig med, at vi har aldrig rigtig tog at overlade ansvaret helt til nogen, vi ikke kender. Så der Jakob og Torleif står lidt fuldt på, når det gælder det der. Og så der får vi også lov til at blande os. Og der siger de også, smiler de også overbærende til os, når vi kommer med gode idéer. Det tager så bare lidt længere tid. Fordi først skal vi have vores idéer prøvet helt igennem, før de kan fyres. Nej, jeg skal have gul skrift på plakaterne. Det ser ikke godt ud. Jo, det ser fedt ud. En uge senere er det droppet. Men så har man, du er farveblind. Så har man fået prøvet det, ikke? Det er ligesom at have formning i skolen. Jeg synes, det er sjovt at være med til, så længe at det, ligesom, at det har en form for liv. Ikke? Hvis det er bare sådan noget fedt. Nu skal vi lave en ny countryplade, fordi at det gik jo så godt sidste gang. Så lad os gøre det igen. Kan vi ikke vende koden på hovedet eller et eller andet? Altså, det er jo ikke særlig sjovt, synes jeg. Jeg synes i hvert fald ikke, det er sjovt. Man skal aldrig gå lige, hvis man kan slingre, fordi så støder man ind i flere.